Der skal laves 3 sæt squats af 12 gentagelser, og det styrker både baller, lår og baglår. Det er vigtigt at holde ryggen lige, når man laver squatsene, og når man så har lavet det første sæt, holder man en lille pause og fortsætter derefter med de 2 andre. Der skal laves rygbøjninger af 3 sæt med 12 gentagelser af hver. Det styrker ryggen og lænden. Husk også her at lave en lille pause mellem sættene. Der skal laves mavebøjninger / sidebøjninger, 3 sæt af 12 gentagelser. Det træner mavemusklerne. Man skal huske at holde en lille pause imellem. Der skal laves 3 sæt biceps extensions af 12 gentagelser. Det træner biceps, bryst og skulder. Det er vigtigt, eller man kan vælge at tage benet længere ud eller længere ind, alt efter hvor svært man vil have det. Så skal der laves planke, 2 sæt af 30 sekunder hver. Det træner mave, skulder og lår. Husk at holde en lille pause imellem sættene. Vi starter med at gå ned i lunge-position i 10 sekunder. Så skifter vi derefter ben.
Så stiller vi os i midten, bøjer vores ben ud til siden og går ned i knæ og holder den i 10 sekunder. Så går vi ned i en bro og holder den i 10 sekunder. Så lægger vi os ned og holder ryggen oppe. Det gør vi også i 10 sekunder. Til sidst går vi ned i knæ sådan her og strækker armen over. Sådan her. Det gør vi 10 sekunder på hver side. Og så skifter vi. Det er det. Okay, man skal starte i en hoftebreddes afstand med benene og sørge for, at knæ og tær peger lige frem. Okay, så starter vi med at tage en ben op under andet, sådan her, og folder hænderne på brystet her. Man skal huske at trække vejret og bøje lidt i det stående ben. Det gør vi i 30 sekunder. Man skal huske at trække vejret igennem hele øvelsen. Når øvelsen er slut, skifter man ben og gør det samme på det andet ben igen i 30 sekunder. Okay, i næste øvelse skal vi stå lodret, så jeg sætter siden til. Og i den her øvelse er det vigtigt at have god plads omkring sig, og vigtigt at holde hoften lige, og samt knæ og tær peger lige frem. Så man starter med at tage et ben tilbage, samtidig med ens krop bøjer forover. Og så strækker man armene ud, og sådan her står vi i 30 sekunder. Man skal huske at bøje lidt i det stående ben. Kommer man stille ned igen. Øvelsen gør vi i 30 sekunder, og når man er færdig på det ene ben, så skifter man til det andet og gentager øvelsen igen i 30 sekunder. I den næste øvelse står vi igen i hoftebreddes afstand, og så tager vi en ben frem, samtidig med at vi går ned i en let squat og strækker armene frem, og det gør vi i 30 sekunder. Det er vigtigt at holde kroppen lige, overkroppen oprejst og være let bøjet i benet. Og knæ og tær peger lige frem igen. Kom op igen, og det gør vi 3 gange på hvert ben i 30 sekunder.
Øvelsen laver vi igen i 30 sekunder på hvert ben. I næste øvelse, der skal vi igen stå med hoftebredt afstand mellem fødderne, og så går vi op på tæerne, og så sænker vi numsen langsomt ned. Op igen, og ned. Jeg kan også vise det fra siden. Vi går op på tær, ned med numsen, op igen, og ned. Det gør vi 10 gange, og man skal huske, at tær og knæ skal pege lige frem, og overkroppen skal være strakt. I den sidste øvelse skal vi igen stå med hoftebreddes afstand mellem fødderne. Derefter løfter vi det ene ben, løfter det ene ben lidt over jorden, og så svinger vi det frem og tilbage. Det gør vi i 20 sekunder. Derefter skifter vi ben og gentager øvelsen, og man skal huske at bøje let i det stående ben og have tær og knæ pege lige frem.